Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, det er Michael. Hej chef, det er Chris. Ja, hej Chris. Godmorgen. Nå. Chef, Ja. jeg skal sige dig noget. Nå. Det er derfor, jeg kontakter dig, chef. Og hvad vil du sige mig, Chris? Det er noget, som der absolut er en umulighed i dag, chef. Nå. Ligegyldigt, hvor meget du så hyler. Ja. Chef, det er, at jeg simpelthen ikke kan nå at komme op på det arbejde i dag, chef. Nå. Hvordan kan det så være? Jeg skal gerne sige dig, hvorfor, chef. Ja, tak. Det er, ved du hvad, der er kommet sådan. Der står sådan en 2 meter høj mand ude i min have og spiller basketball, chef, og han vil ikke gå. Han ligner sådan en lommetyv. Han står ude og spiller basketball. Han er over 2 meter høj. Nå. Og ved du hvad, chef? Jeg kan ikke forlade mit hus, hvis han skal stå der. Jeg er bange for, at han stjæler alle mine værdier, chef. Hvis det er sådan, jeg lader ham stå derude hele dagen. Sådan en høj starut, han står derude og tror, han ejer det hele. Ja, men Chris, der bor jo også nogen i lejligheden nedenunder, ikke? Ja. Ja, så kan de holde øje, ikke også? Chris. Ja, men det har du ret i, chef. Det er rigtigt. Det har du ret i, chef. Så det er nemlig rigtigt. Det har nu, du fuldstændig ret i, chef. Ja. Det er godt, du lige sagde det. Ja. Det er det, der gør, at jeg... Men chef, ja. der er også noget andet noget. Det er, at jeg har fået besøg af Paul Thomsen, som sidder herovre for mig lige nu, chef. Det er jo helt utroligt, han er kommet forbi. Du har fået besøg af Paul Thomsen? Ja, han er lige kommet forbi her i løbet af morgen, chef. Bare for lige at sige goddag. Og ham kender jeg slet ikke, chef, så nu er jeg helt rundt på gulvet, fordi han sidder her, chef, mit store idol. Hvorfor skulle han komme forbi og besøge dig, Chris? Det er virkelig en fin oplevelse for mig. Chris, hvorfor skulle Paul Thomsen besøge dig? Han er simpelthen så utrolig interesseret i mig, chef. Jamen, så lad mig lige snakke med ham, hvis han sidder der ved siden af. Chris? Jamen, jeg skal lige sige dig noget andet, chef. Ved du hvad? Her i går også. Ja. Og her i dag, ved du hvad så? Nej. Så lige om lidt, så skal jeg ud og hente min nye søn. Hvad er det for noget, Chris? Ja, har du slet ikke hørt, jeg har adopteret en søn, chef. Han hedder Salomon, chef. Han kommer ned fra Kina. Men Chris. Det er rigtigt, chef. Hvordan skulle du have fået lov til at adoptere nogen? Det har jeg bare fået lov til. Men det får man ikke bare lige lov til, Chris. Jamen, det har jeg, chef. Det har jeg fået lov til af myndighederne. Der er heller ikke nogen i Kina, der hedder Salomon. Jo. Nej. Chris, nu synes jeg, du skulle tage at komme på arbejde. Og hvis du ikke er her om 10 minutter, så bliver du fyret. Jamen, dog, chef. Ja. Jamen, så kan det være, at jeg kommer om 10 minutter, chef. Ja, det må du hellere gøre. Ja, det gør jeg. Ja. Hej. Hej. Chris og Chokoladefabrikken.